I morgen rejser statsminister Lars Løkke Rasmussen til Bruxelles for at prøve at strikke en aftale sammen med EU efter det danske nej. Og især et land holder øje med, hvad der sker, ligesom de fulgte folkeafstemningen i Danmark tættere end de fleste. Og det land, det er Storbritannien. Briterne skal nemlig inden længe stemme om, hvorvidt de overhovedet skal være med i EU. Og det danske nej betragter britiske EU-modstandere som noget af en gave. Der er ikke engang sat en dato for, hvornår briterne skal bestemme, om de stadig vil være med i EU. Alligevel er EU-modstandernes kampagner i fuld gang. Og herfra lyder et stort tak til Danmark. Congratulations, Denmark. Tillykke, Danmark. It was a very, very symbolic referendum for us, and we felt it was a really, really great result. Take one of our leaflets as well. En ting er, at det danske nej er en ren foræring til EU-skeptiske briter. Jack piece of fudge. Premierminister David Camerons problemer med resten af EU's ledere er en anden. Lige nu forsøger Cameron at forhandle en aftale på plads. En aftale, der skal give Storbritannien så meget selvbestemmelse, at briterne stemmer ja til at blive i EU. Men forhandlingerne går mildt sagt trægt, og det giver modstanderne endnu mere energi. I think you're also pretty anti-Europe, or at least your people are, even if your politicians are. Well, I think what the Danish referendum shows is that a message of fear, of scaremongering, of the idea that handing more powers to the EU was the only way to keep you safe, will not actually pass of an electorate. That is the message that was tried and failed, and we hope that the same message which will be defeated in the same way in the UK. Når det handler om forholdet til EU, så har danskere og briter set herfra rigtig meget til fælles. We are, I think, in some ways quite stubborn, quite bloody-minded people. But we have a fierce loyalty to our own institutions, which have served us very well for hundreds of years. And I think we need to be persuaded that there is some terrible crisis that forces us to give powers away. And I don't think in either case we have been persuaded. Hi, would you like a piece of fudge? Ja, Ole Ryborg, lad mig lige vende tilbage til Lars Løkke Rasmussens rejse til Bruxelles i morgen. Hvad kan statsministeren vente af EU-toppen, når de holder møde i morgen? Jamen, der er frem for alt to ting. For det første, så skal han jo forberede altså de her to EU-formænd, han skal mødes med på, at Danmark vil bede om at få lavet en aftale, så man fortsat kan være med i det europæiske politisamarbejde. Så det skal de forberede. Og så derudover, så kan statsministeren få en fornemmelse netop af, hvor svært det her bliver at få lavet sådan en aftale. Blandt andet, så kan man jo få en test af, om eksempelvis det her med Storbritannien og den kommende britiske folkeafstemning betyder, at EU-landene måske lige vil vente med at lave sådan en aftale med Danmark færdig, i hvert fald indtil man har set, hvordan det er gået med Storbritannien. Så det er sådan nogle ting, som statsministeren kan opleve eller komme finde ud af i morgen.